forældre siger, at vi må ikke lege med Ola. Han er bare en slem fyr, der aldrig går i skole. Det er det samme, alle vores forældre siger. Ikke lege med Ole, tænker kun på druk og piger. Han drikker bajer, han sniffer lighter og gas. Og når han rigtig hygger sig, så ryger han has. En gang der var Ole min allerbedste ven. Nu må jeg aldrig lege med ham igen, for min mor, hun synes bestemt han var en bisse, da hun hørte hans ord på en fest uden fisse. Han drikker bajer, han sniffer lighter og gas. Når han rigtig hygger sig, så ryger han has. Men nu er Ole blevet smidt ud af skolen, fordi han ragede Inger lidt for meget under kjolen. Så nu er det ikke sjovt at gå der mere, men han kommer nok igen, når vi rykker op i fjerde. Han drikker bajer, han sniffer lighter og gas. Og når han rigtig hygger sig, så ryger han has. Men en gang imellem sker det, at vi sniger os over til Ole, når vores forældre tror vi er taget i skole. Og så kan I tro, at der sker ting og sager, for vi drikker ikke sodavand, spiser ikke kransekager, nej. Vi drikker bajer, vi sniffer lighter og gas. Og når vi rigtig hygger os, så ryger vi has, ja. Vi drikker bajer, vi sniffer lighter og gas. Når vi rigtig hygger os, så ryger vi has.